har lige fået en ny bil her. Så skal vi lige ud og prøve at give den gas. Der har lige fået turbo på bilen. Gør du det, når du kommer ud på langsiden? Hvorfor kan du så stille og roligt? Nå. Nej, det blæser i dag. Du er 0 til 100 på, jeg ved ikke, hvor hurtigt kan den 0 til 100? Hvor meget over det til. Du har en ny VV. Nå, jeg havde jo lovet at filme lidt om den der nye hverdagsraket, jeg havde fået købt mig. Den ser sådan her ud. Den ser sådan her ud dog. Det skal ikke være meget der at sige. Dodge Ram 5,7 liters V8 Hemi. Det er jo godt nok til at de kører børnene i skole i. Jeg har lige fået sat nogle nye LED-forlygter på, fordi de gamle de ikke de var sgu ikke så gode. Så kan vi se her. Det skal ikke meget der at vise. Folk må jo sige til, så er der noget bestemt de vil se. Det er cockpittet. Bagsæder. Har en bedre stol der også. Det var nok der er Isofix i. 22 tommer hjul med helårsdæk. En bedre nisse ude på indhængertræk eller så. Ja, det var et dejligt stort bagagerum. Der kan I se, der ligger de gamle forlygter. De fik jeg monteret i mandags. De nye der. Så hvis der er noget spændende I vil se, eller noget vi skal prøve, eller noget jeg godt kunne tænke jer at vide om den der Dodge Ram, så skriv det i kommentaren, så vil jeg prøve at opfølge det. Jeg ved sgu ikke, hvor meget jeg skal sige og fortælle, fordi at for mig er det jo bare en hverdagsbil. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre, hvis vi starter her. Det lyder godt, sådan en Ram. Det skal man ikke. Det dejler både varme og kølig i sæde, og man kan de hele dog. Det er fandme dejligt. Så er der noget du vil se, høre, eller vi skal prøve, så skriv det i kommentaren.